Okay, gjorde det ondt? Okay, optag videre. Okay. Optag stadig, hvad sådan? Bare kør ind i min cykel imens. Det er altså ikke godt nok. Det er tændt, du væltede lov. Hej Nille. Det bliver godt. Dejligt. Så. Fuld gas, Niklas. Det gør du lige det forhjul, mand, din idiot. Det er jo ingenting, det der. Han vælter jo ikke engang, mand. Seriøst, det kan man sgu ikke lægge ud på YouTube, det her. Vælter jo dårligt nok. Det er mega plat. Mit, det var meget bedre, ikke også? Folk skriver bare, det er noget lort, fordi jeg sidder og ringer, altså. Altså, vi gør det med... jeg er meget bedre, ikke også? Niklas, det skal være meget bedre denne gang. Godt over. Du slår dig hårdt. Det var meget godt. Det var meget bedre. It's hurt. Stop. Okay, nu er det mig. Kom nu. Hold nu. Go. Min ryg. Kom, mand. Bare kør op. Min ryg. Jeg føler sig godt i split. Mega nas. My balls. Okay, så skifte. Lige et lille stykke tid til. Husk nu, vi lægger den på YouTube, hvis den er rigtig god. Ikke godt nok, Monsen. Kom igen. Woo! Come on! Hansi, den røg ned. Så er det mig. Hallo, vi tager lige til 5 minutter. Så lavede resten. Og I bare... Nej, jeg først at være professionel mongol. Nå. Væk. Det går faktisk ret ondt. Jeg lagde mig med hundelort, mand. Har du? Det er bare løgn. Er der noget om ryggen? Der er ikke noget. Good. Hey, hvad med mig? Må vi se? Nej. Godt. Okay, færdig? Det er en hundelort. Den færdig?